Hej og velkommen til Sådan laver du del 8. Nu skal vi lave videre på vores hjemmeside. I det her afsnit skal vi lære noget om CSS. Først går ind under Head og skriver Style, Type, Text-CSS, så lukker I Style. Så herinde under så skriver I Body, Body, og laver I sådan en her, og sådan en her. Så her kan I skrive background colon. Så kan I så vælge baggrundsfarven. Egentlig skal bare være den normale, jeg plejer. CC. Så lukker I den. Det gør I ved hjælp af sådan et tegn der. Skriver I color. Det er hvilken farve teksten skal være. Og det tager vi til FFF. Eller den der. Så lukker I den. Så kan I skrive tekst egentlig og center. Lukker I den. Så kan vi så lige kigge på vores hjemmeside inde på der. Ja. Så kan I så se vores hjemmeside. Den er lidt, men det er fint. Ja. Nu skal vi lave en ny en, der hedder A. Det er sådan, så I kan ændre farven på linkene. Og så skriver vi color. Den der. Nu kan I se, så når jeg holder musen over, bliver linkene grå. Men nu går vi ind i Dreamweaver kode, og så skriver I A. Den sætter vi lige til noget andet. Den kan vi sætte til en lidt mørkere. Hernede så skriver I A. Så skriver I color. Og den skal så være der. Så prøver vi at gemme. Undskyld. Nu kan I se. Nu er linkene grå, og når man holder musen over, det er de mørkere. Men jeg tror, det er bedre, at vi sætter den til hvide, så vi siger FFF. Gemmer vi. Genindlæser. Det var bedre. Ja. Nu skal vi lære at lave tabeller. Tabeller kan I bruge til rigtig meget. For eksempel at sætte tingene op på en lidt pænere måde. Det gør vi ved et tag, der hedder table. Og så lukker vi table. Og så herinde, der kan I skrive TR. Det er sådan en kolonne. TD, det er en ny linje. Og så kan vi skrive velkommen. Og så TD. Og så kan vi, ja, hvad skal vi lave? Så skriver I dette.
er en hjemmeside, der tilhører firmaet Asfry Maximum. Og så laver vi lige den sædvanlige. Undskyld. Så prøver vi at gemme. Genlæser vi. Velkommen. Det er en hjemmeside, der tilhører Asfry Maximum. Det er jo sådan, at Dreamviewer ikke kan tage A, Ø og O. Så I kan egentlig bare lave et tegn. Men jeg starter bare med at skrive hvad skal jeg? Ved I hvad, nu kan jeg også lige vise jer en hjemmeside, hvor I kan finde alle koderne. Det er inde på hjemmesideskolen.dk. Så går jeg ind i hvad den hedder. Ja, nu kan jeg faktisk ikke engang huske det. Jo. Og så går I ind under ja, nu er jeg faktisk lidt i tvivl om, hvor det er. Det kan være lige meget. Så skriver jeg bare, det er en hjemmeside, der ejes af Asfry Maximum. Undskyld, jeg lige gik lidt kluder i det. Vi gemmer. Ja. Det var sådan lige, hvad vi havde for den her tutorial. Vi ses i næste afsnit. Sådan laver du dit eget firma.